Han har aldrig nævnt hernede. Så vi er lige i hælene på ham. Jeg skal mødes med ham senere og spille badminton. Der er sgu noget, der undrer mig, Bjarke, ved alt det her. Jeg tror, det er herinde et sted. Han kommer nu. Hej, Sporløs. Mit navn er Bjarke, og jeg vil gerne finde min far. Så der er jo ikke nogen billeder af min far. En, der er til stede eller som lytter. Der sidder jeg så alene på min 1-års fødselsdag. Eller som min mindste bare interesserer sig for, hvad jeg laver. Jeg har faktisk kun den her optagelse. Ja, det er så min far. Jeg har tit tænkt på, om der var noget galt med mig, eller om han havde forventet noget andet. Eller... Bjarke har blandt andet kæmpet med en depression, og følt, at han har manglet en retning i livet. Hej Bjarke! Hej. Hej du! Godt at se dig! I måde. Er du spændt? Mm. Allerede nu så har jeg jo en sindssygt spændende nyhed. Okay. Fordi det er faktisk lykkedes os at finde et billede af dig og din far. Her okay. Er I ude foran en sportshal. Er det ikke vildt? Jo. Og nu er vi faktisk på vej for at snakke med din gamle gymnastiktræner, for at se, om ikke han har oplysninger om, hvor din far er. Ja. Du bliver helt rørt. Ja. Det gør jeg også. Så. Hej, hej, hej. Altså, det er Claus. Ja. Er Claus din far? Ja. Kæft, mand, en type. Og det er ikke mange gange, han har været med dig nede i hallen, er det det? Nej. Det ved jeg ikke. Han satte mig bare af nogle gange. Claus. Hvad ser jeg tit? Han arbejder lige herovre. Han er revisor. Nå. Kæft, mand. Han snakker aldrig om dig. Nej, kom. Nå? Du er meget påvirket lige nu. Du er enormt følsom, kan jeg mærke. Ja. Bjarke, lige herinde, der er din fars kontor. Hvordan har du det lige nu? Jeg håber ikke, at han bliver sur. Lad os bare få pakket på. Ja. Han kommer nu. Din fars kollega. Claus søn. Bjarke. Hej Bjarne, godt at se dig. Det er sjovt, han har jo aldrig nævnt, at han har en søn. Nej. Det er typisk Claus. Ja. Sådan nogle pranks og sådan noget, det er han jo vildt god til. Og vi snakker jo ellers om alt. Hold kæft, vi snakker meget, men det er simpelthen så hyggeligt. Jeg snakker meget om mine børn også. Han er virkelig god, og også til at lytte. Men han har aldrig nævnt dig, faktisk. Nej, det er jo det, jeg siger. Altså. Vi havde jo faktisk håbet på, at du kunne hjælpe os med at finde Claus. Altså, han er lige gået hjem. Ej. Altså, normalt sidder han herude til sent jo. Så vi hygger og snakker. Og... Okay. Men jeg har da adressen, hvis... Nej, det har du bare ikke. Nej. Jo, selvfølgelig har jeg det. Nej, han er min gode ven, jo. Ikke Bjarne. Vi har altså fundet adressen på Bjarnes far. Bjarke. Hvor er det sindssygt. Så tror jeg, vi er ved at være her, Bjarke. Så vidt jeg ved, så er det herinde, din far bor. Næste hus, ja. Det næste hus, så... Så tror jeg, vi er ved at være her. Bjarke, din far er jo muligvis lige herinde. Hvordan har du det lige nu? Ja, men... Altså, han er jo hjemme nogle gange. Han er der bare ikke for mig, så... Nej. Men det er... Men prøv at høre, jeg hopper ind og ser, om ikke han er klar på endelig at møde dig, ikke? Hæng i. Bjarke. Ja? Jeg har lige talt med din biologiske far. Ja. Og han er jo en kæmpe nar. Altså han... Virkelig en idiot. Altså du er hans søn, og han ja. Siger, at han er alt for travlt. Ja, det vidste jeg jo godt et eller andet sted. Altså. Jeg har prøvet at få hans opmærksomhed hele mit liv. Altså,